Jeg skal lave en bevægelsesanalyse af et golfslag, og jeg har valgt at dele golfslaget op i 3 faser, hvor første fase er udgangspositionen, den som ses her på begge videoer. Anden fase, som er den, jeg har kaldt tilbagesvinget, den der ses her. Og tredje fase, som er eftersvinget, som her. For lige at forklare hurtigt, hvad der sker i ledene igennem de 3 faser. Første fase, der kan man se, der er en bøjning i knæledet, der er en svejning i ryggen, der er en fremadføring af skulderledene, en strækning i håndledene og en strækning i venstre albueled. Kører vi så videre til det, jeg har kaldt fase 2. Nu skal jeg lige finde det. Så er der i mellemtiden sket en rotation i venstre knæ, som tydeligt ses her. En rotation i rygsøjlen, i og med at den er blevet fordrejet, da vi svang køllen tilbage. En fleksion i højre albueled, den kan tydeligt ses herovre. En udadrotation i højre skulder, den er ikke så tydelig på videoen. En indadrotation i venstre skulder er meget tydelig. Og så er der sket en fleksion i begge håndled, som kan ses her tydeligt. Kører vi så videre til fase 3. Så skal vi lige have videoen med. Så er der sket en udstrækning i venstre knæ, kan ses her. En fleksion i begge albueled, den er mest tydelig her på højre video. En indadrotation i højre skulderled, eller den er blevet trukket ind foran kroppen. En udadrotation i venstre skulderled, da den er blevet trukket væk fra kroppen. Det jeg har valgt at kalde en kontrarotation i rygsøjlen, med at den er blevet roteret den anden vej af, hvad den var før. Og så er der sket en plantarflektion i højre fodled. Så vil jeg lige forklare lidt om, hvad der sker i musklerne, når vi laver det her golfslag. For at holde vores knæ sådan lidt bøjet, sker der statisk arbejde i sædemusklerne. Der sker statisk arbejde i den firhovedede knæstrækker, og der sker statisk arbejde i lægmusklen. Så sker der et statisk stræk i rygsøjlen også, fordi den skal holdes lidt fremadrettet. Udover det sker der en ekstension i albueledet, som tydeligvis kan ses på venstre film herovre, og det sker ved hjælp af en koncentrisk kontraktion i den trehovedede armstrækker. Udover det så fører skulderledet også fremad, i og med bolden ligger foran os, og de føres frem ved hjælp af en excentrisk kontraktion i deltamusklen, i pectoralis major, eller den store brystmuskel, og den tohovedede armbøjer, som så i den her bevægelse er synergisten. Ja, hvis vi så bevæger os videre til fase 2, så er der sket en excentrisk kontraktion i de skrå mavemuskler, som gemmer sig herinde. I højre arm er der sket en koncentrisk kontraktion i deltamusklen, i den store brystmuskel, den bagerste del af skulderpartiet, og så er der sket en fleksion i den tohovedede armbøjer eller bicepsen. Venstre arm, den kan man så se, den forbliver strukket hele vejen igennem, og det sker ved hjælp af en koncentrisk kontraktion i den trehovedede armstrækker, triceps, som ligger her, og en modaktion i den tohovedede armbøjer og den dybe armbøjer. Det vil sige, det er dem, der er synergist i den her bevægelse. Ja, så går vi videre til tredje fase, min tredje fase er til at sige slutfasen af mit golfsving. Her kan man se på højre video herovre, at under fremadsvinget af køllen, der er der sket en ekstension i højre albueled, og det sker ved hjælp af en koncentrisk kontraktion i den trehovedede armstrække. Hvis vi kører videoen videre, så burde vi gerne så kan vi se, at der sker en fleksion i albueledet, højre albueled, ved hjælp af en koncentrisk kontraktion af den tohovedede armbøjer, og her er det så den trehovedede armstrække, som er synergisten. Fleksionen kan ses på begge videoer tydeligt. Udover det så er der også sket en
indadførsel af venstre skulderled. Det bliver ført væk fra kroppen, og det er sket ved hjælp af en koncentrisk kontraktion i den midterste del af deltamusklen, og den brede rygmuskel er så synergist, altså det vil sige, at den modarbejder. Så er der sket en indadførsel af højre skulderled, og det sker så ved en koncentrisk kontraktion af den savtakkede brystmuskel. Det afslutter sådan lidt min analyse af mit golfsving.